Godt, så er vi ved at være klar til at starte op med, hvor klokken den lige præcis har passeret 12.00 til det her webinar, som hedder Sådan lykkes du med uformel ledelse, styrk din rolle som koordinator, vejleder og tovholder. Inden vi sådan lige flyver ud i selve dagens program, så vil jeg lige starte med at sige lidt om, hvem jeg selv er, og lige om lidt kommer min kollega Kim også til at sige lidt om, hvem han er. Den korte version om mig selv, det er, at jeg hedder Christian. Jeg har en fortid på Aarhus Universitet i et forskningscenter. Der, hvor jeg også har arbejdet med særligt ledelsesforskning, men også undervisning. Og nu er jeg i LEAD sammen med Kim og andre gode kræfter. Og bruger rigtig, rigtig meget af min tid på nogle af de emner, der står her. Visionsledelse, distribueret ledelse, forandringsledelse, adfærdsdesign og medarbejdermotivation. Og har også skrevet på bøger om to af emnerne, som I kan se her nedenfor. Og så vil jeg give ordet til dig, Kim, så du lige kan sige lidt om, hvem du er. Jamen også stort velkommen her fra min side af. Jeg har arbejdet i LEAD igennem de sidste 7 år, og har sådan de sidste 20 år beskæftiget mig med ledelsesudvikling, organisationsudvikling, teamudvikling. Og noget af det, jeg har interesseret mig rigtig meget for, det er de her hybridfunktioner, organisatoriske ressourcepersoner. De har mange forskellige navne, men altså det tema, som vi kommer til at tale om i dag. Hvordan er det egentlig, at man forstår sin rolle? Hvordan udfylder man sin rolle? Jeg har også været meget optaget af det her med at være afstemt omkring de forskellige formelle ledelsespositioner, og har blandt andet her for nylig udgivet en bog, der hedder Sammen om læring, og det er altså så i en skolekontekst, hvor vi kigger på de forskellige ledelsesfunktioner. Tak for det, Kim. Og med det sagt, så vil vi i virkeligheden bare springe direkte ud i det, og prøve at se lidt om, hvad er det egentlig, I skal regne med at få med her, når de her små 3 kvarter, de er gået. Hvad skal I så gerne tage med herfra? Dels så skal vi gerne blive fuldstændig skarpe på, hvad er det egentlig, der kendetegner de her ressourcepersoner, altså for eksempel koordinatorer, eller vejledere, eller projektledere, eller hvad vi nu ellers kalder dem. Dem vi sådan som samlebetegnelse kunne kalde for organisatoriske ressourcepersoner. Hvad er det egentlig, der kendetegner dem og den funktion, de sidder i? Hvad kendetegner de opgaver, de skal lykkes med? Og hvordan er det egentlig, vi kan tale om, at de skaber værdi, dels i et organisatorisk perspektiv, dels i et lederperspektiv og i et medarbejderperspektiv? Så kommer vi til at se lidt på, hvad er det for nogle faldgrupper og dilemmaer og udfordringer, der knytter sig til det her med at være i rollen som ressourceperson. Det er jo sådan lidt en både overrolle, som Kim kommer til at sige noget om i løbet af webinaret, hvor man dels er medarbejder og løser normale opgaver knyttet til kerneopgaven en delmængde af tiden, samtidig med, at man så også udfylder den her ressourcepersonens rolle, hvor man har nogle særlige organisatoriske opgaver, som også indebærer, at man er til at udøve indflydelse på sine sidestillede kollegaer, og hvad er det, der kan være på spil der, det er noget af det, vi kommer til at kigge på. Så til sidst kommer vi til at se lidt på, hvad kan vi egentlig gøre for at sikre, at den formelle ledelse, altså den formelle leder eller ledelse på arbejdspladsen, bakker op om nogle af de her ressourcepersoner og understøtter dem i at lykkes i deres funktion. Her kommer vi dels til at kigge på sådan en dobbeltposition, man i virkeligheden kan stå i nogle gange, men også på det, vi kalder 5R-afstemthedsmodellen, som handler om nogle helt konkrete, et helt konkret værktøj til, hvordan kan vi sikre, at vi er afstemt i forhold til den funktion, som ressourcepersonen skal udfylde, og hvordan gør vi det i samspillet mellem formelle leder på den ene side og ressourceperson på den anden side. Det er sådan gangen i det for de næste 3 kvarter. Undervejs vil vi rigtig, rigtig gerne have jer aktiveret, så brug meget gerne den her Q&A-funktion, og brug meget gerne Q&A-funktionen i stedet for chat-funktionen, fordi at der er den fordel, at de andre, I også kan gå ind og stemme på spørgsmålene herinde, sådan at de spørgsmål, som flest af jer har lyst til, at vi tager op og drøfter undervejs, det er også det, som vi tager fat i. Ellers må I naturligvis også gerne bruge chat-funktionen til øvrige, hvis man har nogle kommentarer eller andet, der ligesom man føler, man har lyst til at dele, så gør også gerne det. Der er så tid af til, at vi tager nogle spørgsmål fra jer undervejs, så skriv bare spørgsmålene ned, mens de opstår hos jer, så samler vi op på et tidspunkt midt i webinaret, og måske også lidt til sidst. Det er gangen i det, og så vil jeg i virkeligheden bare starte ud med at sige lidt om, hvem er det så egentlig, de her ressourcepersoner, de er, og hvad kendetegner deres opgaver, og hvordan kan vi egentlig tale om, at de skaber værdi på forskellige måder. Så først det her med beskrivelsen af, hvem er ressourcepersonerne egentlig. Sådan helt overordnet, så kan vi sige, jamen en ressourceperson er kendetegnet ved at være en medarbejder på en arbejdsplads, som en delmængde af sin arbejdstid agerer i det, vi kunne kalde for en ordinær medarbejderrolle. Det vil sige, hvis vi gør det sådan helt lavpraktisk, jamen så er det eksempelvis daginstitutionspædagogen, som passer børn, som sørger for at bidrage til den kerneydelse, der er på arbejdspladsen. Eller det kunne være social- og sundhedshjælperen, som sørger for at give noget værdig ældrepleje til de ældre ude på plejehjemmet. Altså der, hvor de løser den egentlige arbejdsopgave, de oprindeligt er blevet ansat til, men hvor de så sideløbende med de normale arbejdsopgaver også udfylder nogle særlige funktioner. Og det har vi talt om, at de kan agere i en hybridrolle. Så det kunne for eksempel være daginstitutionspædagogen, som samtidig med, at hun passer børnene en delmængde af tiden,
også af den faglige vejleder eller det faglige fyrtårn i daginstitutionen. Så det indebærer, at når der eksempelvis skal indarbejdes en ny pædagogisk praksis, eller de andre, de har brug for en at spare med i forhold til de faglige metoder, der bliver anvendt i daginstitutionen, jamen så er hun den, man går til, fordi hun er den faglige ekspert på de pædagogiske metoder og pædagogiske principper, der bliver anvendt. Eller det kunne være ude på plejehjemmet, hende som en delmængde af tiden passer og plejer de ældre, men sideløbende med det også laver vagtplanen, så hun altså udfylder sådan en administrativ særlig funktion, kan vi tale om. Så agerer de i hybridroller, hvor de løser begge dele, så at sige. Hvis vi så prøver at sådan zoome lidt mere ind på, hvad der egentlig kendetegner de her ressourcepersoner, så har jeg været lidt inde på det allerede. Altså dels, at de har de her særlige opgaver, som vi lige har talt om før, for eksempel at være fagligt fyrtårn eller at være vagtplanlægger, som i begge tilfælde også indebærer, at når man nu engang har sådan en særlig funktion, så kommer man til i større eller mindre omfang at fungere ledende over for sine tidsstillede kolleger. Og hvad vil det så egentlig sige at fungere ledende? Jamen det vil sige, at du går ind og udøver indflydelse på nogle af dine sidestillede kollegaer. Og når vi taler om at udøve indflydelse, jamen så handler det helt basalt set om, at vi ender påvirke den måde, de løser deres arbejdsopgaver på, som man eksempelvis vil se det, hvis det er, at den faglige vejleder i daginstitutionen, hun går ind og korrigerer og justerer på opgaveløsningen hos nogle af de andre, hvis de faktisk ikke efterlever de faglige metoder og pædagogiske principper, der er lagt for dagen. Eller det kunne være vagtplanlæggeren, som faktisk er med til at definere, hvornår er det egentlig de andre, de skal møde ind på arbejde. Det kunne være eksempler på det. Tilsvarende teamkoordinatorer, projektledere og alle mulige andre ser vi også agere i de her roller. Det, der så også gør, at den her position, den nogle gange kan være en smule svær at navigere i, det er det her med, at vi faktisk skal lykkes i den her funktion, hvor vi fungerer ledende, men uden vi egentlig har det formelle personaleansvar og de ledelsesbeføjelser, der typisk også hører dertil. Eller sagt på godt gammelt dansk, vi kan forsøge alt, hvad vi vil, og sige, vi vil gerne have, at du gør sådan og sådan, fordi det er det, der er en forudsætning for, at jeg kan lykkes i min ressourcepersons funktion. Men vi har altså ikke muligheden for, ligesom en formel leder, at trække lederkortet og sige, du skal, fordi jeg er leder, og det siger jeg. Den gælder ikke her. Det vil sige, at der er nogle andre omstændigheder, og skal fungere ledende under. Og det er det, der gør, at vi af og til kan opleve, at de her ressourcepersons funktioner, de er forbundet med dilemmaer og udfordringer, som Kim han også vender tilbage til. Den her, der måske nogen af jer har set før, det er Kurt Klaudis kategorisering af ledelsesopgaver. Han taler om, at sådan helt overordnet, så er der fire typer af opgaver i en offentlig organisation, som er det, han særligt interesserer sig for. Han taler om nogle faglige ledelsesopgaver, nogle administrative ledelsesopgaver, nogle strategiske ledelsesopgaver og nogle personale ledelsesmæssige opgaver. Og man kan sige, at den her, den er jo i virkeligheden møntet på formelle ledelsesopgaver, den model her, men den gælder sådan set i lige så høj grad, når vi taler om distribuerede ledelsesopgaver til ressourcepersoner, fordi der er en tæt kobling mellem det begreb, der hedder distribueret ledelse, og så brugen af ressourcepersoner i organisationer. Det er sådan set to sider af samme sag, så at sige. Så uden jeg skal gennemgå den her model slavisk, så kan vi bare sige, jamen noget af det, der for eksempel gør sig gældende i forhold til de faglige ledelsesopgaver, det er, at det handler om det her med faglig vejledning, faglig sparring, faglig koordination. Og nogle af de titler, vi typisk ser, der er puttet på de ressourcepersoner, der særligt løser opgaver af den her karakter, det er dem, vi ser, der bliver kaldt for fagansvarlige, eller fagkoordinatorer, eller faglige fyrtårne eksempelvis. De administrative opgaver, jamen det er der, hvor det handler om, at vi skal planlægge, vi skal koordinere, vi skal kvalitetssikre. Det er her, vi ser vagtplanlæggere, eller kvalitetsansvarlige, eller kvalitetskoordinatorer, eksempelvis som nogle af dem, der særligt udfolder sig på det her område. Så er det de strategiske ledelsesopgaver, hvor vi kan sige, at her handler det i særdeleshed om innovation, om strategieksekvering, om det her med i virkeligheden at flytte organisationen fra, at vi står et sted nu, til en ønsket tilstand. Den afstand, der er imellem der, det er det, vi typisk kalder strategien. Dem, der skal bidrage til, at strategien den bliver udlevet, at der er en kobling mellem de sådan ledelsesmæssige ønsker til, hvor skal organisationen hen, og så den dag-til-dag opgaveløsning, der finder sted ude i organisationen. Der er det de her ressourcepersoner, der bliver bindeledet. Altså for eksempel forandringsagenter, projektledere, der bliver sat i søen til at skulle drive et konkret projekt, eller interne konsulenter, udviklingskonsulenter, HR-konsulenter, organisationsudviklingskonsulenter osv. Til sidst så kan man godt sidde og tænke, personalledelse, det må da være forbeholdt den formelle leder. Og det er det jo også i den forstand, når vi taler om hyre og fyre, altså ansætter og afskedelsesopgaven, den vil sjældent være en, man lægger ud til en ressourceperson. Men dermed betyder det ikke, at vi ikke godt kan have nogle opgaver, der har en personalledelsesmæssig karakter, som der faktisk er nogle ressourcepersoner, der bidrager til. Det kunne for eksempel være onboardingansvarlige, eller det kunne være praktikvejledere, som har det her med for eksempel at have et ansvar for at få den nye medarbejder kørt godt i stilling, eller sørge for, at eleverne eller praktikanterne på arbejdspladsen, de faktisk får et udbytterigt praktikophold eller elevophold. Det kunne være eksempler på nogle af de funktioner, vi ser. Så med andre ord, det her det er altså noget, vi ser udspille sig i stor stil i både offentlige og private organisationer. Det er
i virkeligheden ny vin på gamle flasker, når vi kigger på det her, eller gamle vin på nye flasker, undskyld, når vi kigger på det her, fordi det er sådan set noget, vi har gjort i rigtig, rigtig mange år i offentlige organisationer, nu har vi bare fået et sprog for det, som indebærer, at vi kan tale om det her som en reel funktion i offentlige og private organisationer. Jeg var allerede inde på, at der er en kobling til det her med distribueret ledelse. Distribueret ledelse, det er sådan et helt grundlæggende udtryk for, at udvalgte medarbejdere, de sammen med den formelle ledelse, sørger for, at der er nogle særlige organisatoriske opgaver, der bliver løst, eller nogle særlige organisatoriske funktioner, der bliver varetaget og udfyldt. Så man kan sige, at det, der ligesom adskiller distribueret ledelse fra sådan en traditionel ledelsesforståelse, det er, at i sådan en traditionel ledelsesforståelse, så siger vi, jamen, visionsledelse eller strategisk ledelse eller forandringsledelse kunne det være som eksempler. Jamen, når vi så fokuserer på den type af ledelse, så anskuer vi ledelse som et fænomen, hvor der er noget, der handler om, at der er en leder, og den leder skal sørge for at sikre sig et følgeskab fra nogle medarbejdere. Det vil sige, der er det klare skel mellem lederen og medarbejderne. Der kommer vi sådan lidt karikeret til at sige, jamen der fokuserer vi meget på ledelsesrollerne. Det vil sige, at vi har også et fokus på, hvem er det, der har stjerner på skuldrene, og hvem er det, der ikke har. Når vi snakker distribueret ledelse, så bliver det i virkeligheden sådan lidt udvasket, det her skel imellem, hvem er ledere, og hvem er det, der er medarbejdere. Dermed betyder det ikke, at det er udtryk for, at distribueret ledelse og ressourcepersoner, det er sådan en fuldstændig flade organisationer uden ledelse, slet ikke. Men det er bare et udtryk for, at vi har et større fokus på ledelsesaktiviteterne, end vi har på ledelsesrollerne. Det sidste, jeg lige vil sige lidt om, det handler om det her med, hvordan er det så, at ressourcepersoner de kan skabe værdi på den ene eller på den anden måde i private og offentlige organisationer. Sådan i et organisatorisk perspektiv, så har jeg valgt at lave et enkelt ledelsespunkt her fra et forskningsprojekt i Region Midtjylland, der kørte på den arbejdsplads, jeg var på tidligere, et forskningscenter på Aarhus Universitet, et 4-årigt forskningsprojekt, som afdækkede det her med, jamen på de afsnit og afdelinger på sygehusene i Region Midtjylland, hvor man i særlig høj grad gjorde brug af ressourcepersoner. Hvad hang det så egentlig sammen med? Der fandt man en hel masse interessante fund i det her forskningsprojekt, men det måske mest interessante, det var, jamen på de afsnit og afdelinger på sygehuset, hvor man kunne se, at her angiver både ledere og medarbejdere, at der faktisk er en ret høj grad af distribueret ledelse. Der er med andre ord ret mange ressourcepersoner involveret i opgaveløsningen. Der kunne man simpelthen se, at det hænger sammen med patienttilfredsheden helt ud i den skarpe ende. Så desto mere distribueret ledelse, der finder sted, desto højere er patienttilfredsheden ud på den enkelte afdeling eller det enkelte afsnit. Og når man så skal prøve at forklare, hvordan det så i virkeligheden kan være, at de to ting, de hænger sammen, så kan det dels forklares ved, at når vi har de her personer indsat, jamen så bidrager det til en koordinering i opgaveløsningen, i særligt sådan nogle komplekse opgaveløsninger, som man for eksempel har i sundhedsvæsenet, men også fordi, at al den ekspertise, den viden, de kompetencer og de færdigheder, som nu engang ligger på medarbejderniveauet, det får vi aktiveret i beslutningstagen og eksekveringskraft. Og det er noget der, og det er noget af det, som indebærer, at distribueret ledelse i særdeleshed rummer et potentiale i et organisatorisk perspektiv. Ser vi så på potentialet i et formelt lederperspektiv, jamen så er noget af det, som både ledelseskommissionen, men også eksisterende forskning har peget på, det er, at distribueret ledelse, det kan være en særlig relevant ledelsespraksis at interessere sig for, hvis man er leder, som har et stort ledelsespænd, det vil sige, hvis man har mange medarbejdere i direkte reference. Den gennemsnitlige offentlige leder i Danmark har ca. 21 medarbejdere i direkte reference, og sådan i forståelsen af ledelsesspænd og den litteratur, der ligger her, så er det sådan et nogenlunde ledelsesspænd. Bliver det meget større, end det taler faktisk om, at det er et stort ledelsesspænd. Så når det er tilfældet, så er det også nødvendigt, at man overvejer, hvordan bruger jeg egentlig som leder mine ressourcer bedst muligt. Og det indebærer for eksempel, at man bruger sin tid på personalledelse, mus-samtaler, ansættelse, hvad der nu ellers måtte være, det der ikke kan lægges væk til, eller hvad skal man sige, understøttes af andre. Og det, der så måske har en karakter, hvor ressourcepersoner kan træde ind og bidrage, nogle af de administrative opgaver, nogle af de faglige sparings- og koordinationsopgaver, det kunne måske være noget af det, man så vælger at gøre brug af i et distribueret ledelsesperspektiv. Til sidst, så kan der faktisk også være et potentiale i et medarbejderperspektiv, i særdeleshed i forhold til nogle af de funktioner, som indebærer, at man sådan får lov til at prøve sig selv lidt af i sådan en uformel lederrolle. Det gør sig jo gældende, hvis man eksempelvis er projektleder på et større projekt, hvor du har en række projektmedarbejdere, du faktisk skal sætte i gang i forhold til at eksekvere og få fremdrift på et konkret projekt. Det gør sig også gældende, hvis du er teamkoordinator, som skal sørge for at sikre fremdriften og opgaveløsningen i et konkret team. Her hvor vi taler om, at du egentlig udøver ledelse sådan lidt som sådan i en bredere forstand, snarere nogle af de her mere afgrænsede funktioner, hvor du udøver ledelse på et meget snævert felt. Så her kan det her med at anvende ressourcepersoner egentlig også udgøre en form for øvebane for ledelsestalenter i samspillet med den interne, hvad hedder det, leder. Det var det, jeg vil sige for nu, og så vil jeg i virkeligheden overlade ordet til dig, Kim, til at sige lidt om faldgrupper, udfordringer og dilemmaer.
Lige præcis, Christian. Og nu har vi jo snakket en lille smule om, hvad det her går ud på, det her med at have de her organisatoriske ressourcepersoner, som vi bruger som sådan den brede betegnelse. Vi har også snakket om uformel ledelse og brugt det begreb i lancering af det her webinar, og vi har også snakket om distribueret ledelse. Jeg vil lige starte med at sige, at når vi træder ind i de konkrete organisationer, så bruger vi altså sjældent begrebet distribueret ledelse eller uformel ledelse. Allerede her er der sådan set en faldgruppe, som er vigtig at være opmærksom på, eller et dilemma, der er vigtigt at være opmærksom på. Fordi lige så almindeligt som det er at have nogle af de her funktioner, altså medarbejdere, som i noget af deres tid varetager nogle af de her lidt anderledes funktioner, lige så udbredt som det er, lige så begrænsende er vores sprog omkring det her, de her hybridroller. Og selvom vi har forskellige begreber i spil her, så møder vi altså ofte i organisationer den store faldgruppe, der hedder, at det kan være forvirrende for kollegerne, at der er en medarbejder, som pludselig begynder at agere ud fra sådan en lidt anderledes funktion. Og det kræver sådan set, at man udvikler et sprog og en forståelse i organisationen. Og det er noget af det, vi vil tale ind i nu her, den kommende stykke tid her i webinaret. Det betyder nemlig, at når man træder ind i de her særlige funktioner, som teamkoordinator, som vejleder osv., jamen så skal man selvfølgelig både være loyal over for kerneopgaven, kollegafællesskabet, den kultur, man er en del af, på den ene side. På den anden side, så ligger der jo lige præcis i det her med, at man har en særlig funktion, at man også skal være ekstra loyal og være rollemodel over for nogle bestemte tænkninger og tilgange. Det kan være, at man som teamkoordinator ude på en skole skal være loyal over for sådan ambitionen om, at teamet skal udvikle sig til at blive et professionelt læringsfællesskab. Det indebærer, at der er nogle bestemte måder, man styrer et møde på, faciliterer en drøftelse på, prøver på at konkludere, prøver at lægge nogle bestemte børnesyn ned over vores diskussion, en bestemt ressourceorienteret analyse af de børn og elever, som vi har svært ved måske at finde ud af, hvordan vi takler. Og det betyder i virkeligheden, at man på den ene side er som siger, lojal over for den måde, som man i kollegaskabet taler på, og samtidig skal være lojal over for nogle helt bestemte idealer, værdier, praksiser, måder at tale sammen på. I sundhedsvæsenet, der har man sådan et begreb, man kalder skyllerumssnak. Og det, der er pointen her, det er, at man kan ikke længere sådan helt gratis deltage i de her skyllerumssnakke, når man på en måde sådan træder lidt ud af kollegafællesskabet og skal varetage nogle særlige funktioner. Og det er sådan set lidt det, der er både måske spændende og interessant og attraktivt ved at gå ind i de her funktioner. Det er måske også fordi, at mange af jer, som siger ja til de her funktioner, at I har lyst til at udøve en særlig form for indflydelse, at løfte den faglige diskussion, at bevæge vores opgaveløsning i en bestemt retning. Og når I så gør det, så kan I også sikkert godt mærke, at der sker noget i relationerne til kollegerne. Det betyder egentlig også, at man er i det her ingenmandsland, hvor man på den ene side skal være bindeled op imod den formelle ledelse, og på den anden side også skal være, skal man sige, tilpas lojal over for den måde, vi taler om i hverdagen sammen med kollegerne. Hvis vi så hopper lidt videre over i den næste model her, så har vi udviklet sådan et værktøj til at forstå, hvad det egentlig er, der er på spil her. Som jeg lige sagde, så kan man sige, at i nogle situationer, der er man nødt til at skrue lidt op for det, man så kunne kalde en mere styrende position. Altså det her, hvor man sådan set kommer til at lyde en anelse, sådan som den formelle ledelse måske plejer at kommunikere ud til medarbejderne. Det her, man ligesom prøver at oversætte, stå på mål for, minde om over for kollegerne, hvad der er, skal vi sige, den ambition, vi stræber efter, hvad er den rigtige måde at gå til den her opgave på. Det her, man for alvor udøver en indflydelse på kollegerne, sådan mere ud fra en mere styrende tilgang. På den anden side i modellen her, der skal man så også kunne være nysgerrig, ligesom tage lidt et skridt tilbage og stille alle de her åbne, undrende spørgsmål. Det er her, man skal betjene sig af nogle værktøjer fra coaching, fra facilitering, for at kunne lykkes med det her. Og det, der er pointen, når vi kigger på mange af de her organisatoriske ressourcepersoner, det er, at i forskellige situationer er de nødt til at balancere imellem de her to positioner. Hvis man gør for meget af det styrende, så kan det være, at kollegerne reagerer sådan lidt, hov, hvad er det nu dig, der pludselig skal
være en form for leder over for os. Nu bliver du lige lovlig stram og formel i det. Og det er der, hvor man kan komme til at overgøre det styrende. På den anden side kan man også komme til at overgøre det støttende ved at blive ved med at stille sådan åbne, nysgerrige, faciliterende spørgsmål med den risiko, at diskussionen breder sig mere og mere, og i virkeligheden bliver svær at lande i en bestemt handling eller konklusion af den rigtige vej, vi skal gå. Så når man fx som teamkoordinator faciliterer et teammøde, så skal man i virkeligheden kunne rammesætte, opsummere fra en styrende position, konkludere fra en styrende position, og samtidig skal man kunne facilitere og inddrage og coache fra en mere støttende position. Og så over det hele skal man ligesom have den her evne til at finde balancen, og det illustrerer vi så med den her linedanser. Når man holder en balance på linen her, så gør man det jo i virkeligheden ved at konstant korrigere for en ubalance. Når man er ved at komme lidt for meget til den ene side, så skal man lige justere tilbage igen for at blive op på linen her. Og det er det, som faktisk kræver noget træning og noget tid. En ting er ligesom at forstå logikken i det her, noget andet er at skal man sige, træne evnen til at læse og respondere med en passende balance i situationen helt konkret. Så det er noget af det, der er værd at træne rigtig meget. Så vil vi selvfølgelig lige kigge på, om der er kommet nogle spørgsmål i Q&A. Og mens jeg har snakket, jeg ved ikke om Christian, om der er dukket noget op endnu, eller så fortsætter vi bare at invitere til, at I går til tasterne og skriver og noterer, hvis I har nogle spørgsmål, så smid dem ind i Q&A, så samler vi op på det lidt senere. Du fortsætter bare, Kim, der er ikke kommet noget endnu, så jeg vil bare følge dine opfordringer, så går vi bare så småt videre til den næste del. Så skriv endelig, mens vi snakker videre her, så kan vi vende tilbage til jeres spørgsmål senere i seancen her. Nu var jeg lidt inde på, skal man sige, en af de her helt grundlæggende nødvendige kompetencer, som vi ser, at de her autoriske ressourcepersoner, jer derude, I kan sikkert genkende det, sådan en stor del af vejen, det her med, at hvornår er det, jeg ligesom skruer op for den styrende ekspertposition, og hvornår jeg gør det andet. Og det er jo en af de helt vigtige kompetencer i det her, den rolle her. Det vi ser mange steder, det er, at der bliver udviklet sådan generelle kurser, og eller nogle lokalt tilpassede uddannelsesforløb, for eksempel for vejledere, eller koordinatorer, eller projektledere, faglige fyrtårn osv. Og det, der er udfordringen i det her, det er, at på den ene side kan man godt gå på skolebænken og erhverve sig nogle værktøjer, men der er også rigtig meget af det her, som handler om at simpelthen få det lavet som en integreret del af dagligdagen. Det er i dagligdagen, at man konkret møder de her ting, de her udfordringer og de balancer og den respons, der skal til. Også behovet for en tydelig mandat, en tydelig legitimitet og en afklaring. Og Kim, jeg afbryder dig lige kort, for vi har fået et spørgsmål nu, som jeg tænker, du er den helt rigtige mand til at svare på. Så jeg vil tillade mig lige at tage det nu, så vi kan få godt gang i diskussionen. Det er en anonym deltager, der skriver, jeg kunne godt tænke mig at få en definition på definerende sprogbrug, inklusive nogle forklarende eksempler. Ja, et definerende sprogbrug, det er et godt spørgsmål. Jamen det betyder i virkeligheden, at når jeg bruger et definerende sprogbrug, så stiller jeg ikke åbne spørgsmål. Så taler jeg til mine kolleger og siger, jamen nu skal vi jo huske, at vi har det her børnesyn, eller vi har den her metode, det er den, vi skal bruge nu. Det vil sige, at jeg rammesætter, og så leder jeg en proces, en dialog i en bestemt retning. Det er egentlig at pege på, hvad er rammerne for vores arbejde, hvad er retningen, hvad er idealerne, hvad er metoderne, som der er blevet vedtaget. Det er det, som ligger i den definerende sprogbrug. Det modsatte, det er jo et faciliterende sprogbrug. Det er der, hvor man her stiller nogle åbne spørgsmål og lader kollegerne komme på banen i stedet for. Så det er det, der ligger i det. Super godt. Yes. Godt. For lige at hoppe tilbage til det her med de nødvendige kompetencer, så er vores erfaring, at det her med at i virkeligheden ud fra sådan en form for aktionslæring, altså det her med at sige, at vi har noget viden, vi har noget undren, vi prøver noget af, og så samler vi løbende op på, hvordan det fungerer, og så evaluerer vi vores praksis og justerer. Og det skal vi jo i virkeligheden kunne gøre, både sammen med vores kolleger, hvor vi kan sådan evaluere, hvordan gik det her møde, var jeg tydelig nok i de konklusioner, er det mig, der ligesom skal styre mødet på den her måde, som vi lige har gjort i dag, altså den her hverdagsevaluering, men samtidig også kunne drøfte med de andre i ens egen organisation, som har den samme funktion. Typisk vil der være flere, som har samme funktion her, og det er ligesom blive en form for
for kollegaskab omkring det, den særlige funktion, man har som vejleder, eller teamkoordinator, eller projektleder, eller hvad det nu kan være. Det kan i sig selv være et godt læringsrum. Og så det her med også at afstemme opad, hvad er det egentlig for nogle forventninger, der er. Og den der løbende interaktion, det er virkelig det, der opbygger kompetencen sådan i praksis. Så det er en rigtig god idé at tage noget formel uddannelse. Vi udbyder også noget, det er en af grundene til, at vi lancerer det her webinar. Det er også for at sige, at vi også er på banen her med et tre-dages kursus, som vi vender tilbage til her til sidst i webinaret her. Men vi vil også gerne lægge vægt på, at der skal ske noget imellem de her uddannelsesdage, som handler om at prøve noget af i organisationen, gøre sig nogle erfaringer og afstemme med sine kolleger og sin egen nærmeste leder. Så den her kombination af at få noget viden, nogle værktøjer hældt på, få prøvet noget af, få reflekteret omkring det i praksis og få det justeret, det er sådan en rigtig god måde at få øget sin fortrolighed med rollen på, og på den måde kunne træde mere i karakter og hvile i rollen på. Så er der faktisk et spørgsmål mere, Kim. Super, hvis vi lige kan tage den nu også. Det er Rune Gamborg, som har et rigtig godt spørgsmål. Han skriver, er der særlige opmærksomhedspunkter forbundet med at være fagkoordinator for en gruppe af specialister, hvis individuelle fagligheder er både dybe og meget forskellige? Jamen, godt spørgsmål. Altså, mit bud på det, det er, at når man er specialist, så er man ofte optaget af nogle helt bestemte, rigtig viden, rigtige metoder, som skal bringes på banen. Og det er jo super godt. Det er jo godt at have den her dybdeviden og ligesom stå på mål for en vis faglig kvalitet, som hviler på noget helt specifik viden. Det, som indimellem kan blive udfordrende, det er jo, at når mange forskellige specialister sidder med hver deres næsten faglige kæpheste, så kan det nogle gange komme til at blive en diskussion, hvor det handler om at få ret og ligesom få lov til at definere, kan man sige, den rigtige måde at gøre det på. Og det kræver sådan set en evne til at løfte sig op over den enkelte faglighed og sige, det der er allervigtigst, det er faktisk den opgave, de mål vi har, den værdi vi skal skabe. Så frem for at vi ligesom bliver sådan meget i hver vores sådan domæne omkring den rigtige faglighed, så kunne løfte sig op og tænke på tværs i, hvordan er det, de her forskellige kompetencer kommer godt i spil. Så det er sådan en evne til at bygge bro, se det fælles mål, være nysgerrig over for de andres perspektiver. Så det er sådan, som ligger i en tværfaglig logik eller flerfaglig logik. Det handler jo meget om at bringe de forskellige faglige perspektiver godt i dialog med hinanden til en fælles opgaveløsning. Det er mit korte bud på et svar på det. Hvis jeg skal supplere lidt til det, så tænker jeg også, at der er faktisk også noget her i forhold til, hvilken funktion og hvilken faglighed den her fagkoordinator selv har. Fordi nu snakker vi meget om indsigter fra forskning og teori i distribueret ledelse, uformel ledelse og den slags. Men hvis vi sådan kigger ind i det der faglige felt og kigger på den litteratur, der er inden for faglig ledelse, og i særdeleshed hele den litteratur, der er inden for professionsforskningen, altså i professionssociologien, fagprofessionssociologien. Noget af det, man så peger på der, det er, at det kan være særligt svært at lykkes i en faglig ressourcepersonsfunktion, som for eksempel fagkoordinator, hvis det er sådan, at nogle af dem, som du egentlig skal agere ledende overfor, de i virkeligheden har længere uddannelser, end du selv har, eller hvis de i virkeligheden har et fuldstændig andet syn på, hvad den rigtige del, eller den rigtige måde at tilgå opgaveløsningen på, det er. Vi ser særligt for eksempel i sundhedsvæsenet, at nogle af de steder, hvor for eksempel social- og sundhedshjælpere, de kommer til på den ene eller anden måde at agere ledende over for ergoterapeuter eller for sygeplejersker eller lignende. Det kan jo sagtens gøre sig gældende, hvis man har rigtig mange års anciennitet og smadret dygtig og alt muligt andet. Altså det er selvfølgelig ikke kun uddannelseslængder, der skal være afgørende overhovedet. Men vi ser, at nogle af de personer, der kan være placeret her, de får det ekstra vanskeligt, fordi de konstant bliver udfordret på det der med, jamen har du nu fagligheden til at skulle lede nogen, der har længere varende uddannelse, end du selv har. Det tænker jeg i hvert fald også er et opmærksomhedspunkt, når vi lige præcis snakker det faglige perspektiv. Og så har vi faktisk et spørgsmål mere, Kim, hvis vi lige skal tage det lynhurtigt, inden vi går videre. Der er der en her, som skriver, skal jeg lige have det frem, ind i chatten, det er Morten Hedegaard, der skriver, I taler meget om det, hvor man formelt har fået tildelt en hybridrolle, eksempelvis teamkoordinator, projektleder eller lignende. Hvor meget adskiller det sig fra de personer, som ikke formelt har fået tildelt rollen? Eksempelvis en person, der har meget erfaring eller lignende, som bliver opsøgt af de andre kollegaer i forhold til at få hjælp og vejledning, men som ikke nødvendigvis har fået tildelt sådan en rolle formelt. Jeg synes i virkeligheden, vi skal lade den ligge, indtil vi kommer til hele det, der handler om afstemthed, fordi det er jo egentlig der, det bliver vigtigt at snakke om det her med, hvad er det egentlig for en
titulering, der også følger, en titel, der følger med, og en funktionsbeskrivelse og alt muligt andet. Og det er jo egentlig det, som det her det går på i forhold til at have mandatet og legitimiteten. Så jeg synes, vi skal lade den ligge, hvis du er med på det. Ja, okay. Godt. Jeg vil lige sådan tage det ultra kort her, bare lige på to minutter. Det her det er jo til jer, som er formelle ledere, og som benytter jer og har de her forskellige funktioner i jeres organisation. Man kan sige, at det her er jo egentlig logik på mange områder, men vi konstaterer alligevel, at det er ofte et område, som man springer lidt hurtigt over. Altså det her med, som formel leder at sige, hvis jeg skal virkelig have noget ud af de her særlige funktioner her, så skal jeg jo definere opgaven, jeg skal udpege, hvem er så de rigtige til at gøre det. Hvis man sådan tager den helt ud, så minder det måske lidt om et rekrutteringsforløb, selvom det er en velkendt medarbejder, som du kan se viser noget initiativ og har noget faglig tyngde, legitimitet, noget anciennitet, så jeg virkelig sige, at det her det er faktisk vigtigt, at jeg finder nogle personer, som har lyst til det her, som vil læne sig ind i den her særlige funktion, og som på den ene side har den her faglighed, der skal til, men på den anden side også er god i relationer, god til at læse sine omgivelser, for netop at kunne lave den her gode balancegang her. Så skal man kunne definere rollen, det vil sige, at simpelthen få skrevet ned, og det vender vi lidt tilbage til lidt senere, den her afstemthedsmodel. Men det handler egentlig om, at frem for bare at sige, nu har vi noteret på en halv side, hvad der ligger i den her funktion, og det afleverer vi så til de her personer, og så er den ged barberet, så at sige. Jamen så i virkeligheden gør lidt mere ud af at få lavet en lancering og en forventningsafstemning omkring det, for måske også at diskutere definitionen med dem, som går ind i rollen her. Og så er jeg allerede over det her med lancering eller kommunikation omkring det. Så hvis det er nyt i organisationen, bliver det ekstra vigtigt. Men selvom det måske er en titel eller en funktion, som allerede findes i organisationen, så ændrer det sig sikkert også løbende undervejs, hvad vi lægger ind i det her, hvad for nogle forventninger, der ligger til det. Så det der med at give plads til at sige, men nu har vi jo eksempelvis en teamkoordinator eller en vejleder, og det som vedkommende skal, det er altså at løse de her opgaver. Og gøre det på den her måde, og så vedkommende også selv får lejlighed til at ligesom præsentere sig selv og sige, jeg har den her funktion, og jeg tænker mig at udfylde det på den her måde. Hvad siger I til det? Det er en måde, og det er at forhandle sit mandat over for kollegerne på. Og så er der det her med at træne, udvikle sig i rollen. Jamen, en ting er som sagt at tage nogle kurser i det her, noget andet er selvfølgelig at prøve det af i praksis, og så løbende evaluere, frem for at lave sådan en sink og swim tilgang, hvor man virkelig bare kaster sig ud i det, så håber man på, at det lander nogenlunde fornuftigt. Og så er det sidste element, det her med at få ressourcepersonerne mest muligt ud over rampen, eller bringe dem endnu bedre i spil, så det ikke er nogen, som bare sidder med en hel masse viden, men de reelt kommer til at gøre en forskel for den måde, vi løser opgaven på. Det kræver nemlig i høj grad også noget kollegasparring, og så en tæt dialog med ledelsen, tæt feedback med ledelsen. Og det er også derfor, vi netop taler om det som distribueret ledelse, frem for en delegeret opgave, at det er et tæt samarbejde, hvor man sådan set snakker sammen med den formelle ledelse om, hvordan er det egentlig, det går med at udøve den her funktion, hvad er det, du støder på, hvordan kan jeg give dig sparring og understøtte dit mandat og din legitimitet bedst muligt, og være den, som egentlig mellem siger skal, når der er brug for det, for at komme godt videre. Så det var en hurtig gennemgang af den. Tak for det, Kim. Og så vil jeg i virkeligheden lige tage over nu og sige en lille bitte smule om det her med, hvordan kan vi så egentlig sikre, at den distribuerede ledelse, den bliver afstemt? Og når vi taler om afstemt og afstemthed som begreb, så kan vi sige, at afstemthed, det betyder sådan helt grundlæggende, at en person, eller hvad det er, flere personer, de er enige om et eller andet givet forhold, eller de har den samme opfattelse af et eller andet givet forhold. Så i den her henseende, jamen så handler det om, at når vi er afstemte, så indebærer det, at den formelle leder på den ene side, og ressourcepersonen på den anden side, de skal have den samme opfattelse af en række forskellige forhold, for at, hvad skal man sige, den distribuerede ledelse skaber værdi, eller for at ressourcepersonens arbejdsopgaver, løsning af arbejdsopgaverne knyttet til det at være ressourceperson, det rent faktisk skaber den værdi, vi har tiltænkt oprindeligt. Der er rigtig, rigtig meget international forskning i det her med, hvad er konsekvenserne af henholdsvis at have en afstemt distribueret ledelse, eller have en ikke afstemt distribueret ledelse. Det er noget af det, jeg selv har brugt en del krudt på at skrive en bog om blandt andet. Og nu får jeg lige sådan den hurtige overflyvning med afsæt i den model, der hedder 5R, afstemthedsmodellen, som også indgår i den her bog, jeg har skrevet om distribueret ledelse. Så hvis vi så prøver at tage sådan et helt hverdagsagtigt eksempel, så kan vi for eksempel gå tilbage til den her funktion, der handler om det at være onboarding-ansvarlig. Altså være den, som ligesom har ansvaret for, at når der starter en ny kollega på arbejdspladsen, jamen så er det dig, der som onboarding-ansvarlig, sammen med den formelle leder,
skal sørge for, at den her nye person får en god ordentlig opstart og hurtigst muligt bliver kørt ind i den eksisterende kultur, i den eksisterende arbejdsgruppe, tilegner sig de kompetencer, der skal til for at lykkes med arbejdsopgaverne osv. Alt det, der ligesom ligger i at sikre et godt onboarding-forløb. Hvis vi så prøver at se på, hvad det er, vi skal afstemme, så taler vi egentlig om de her fem R. Og de to første R, det er det, der handler om retning og om resultater. Så tager vi de andre lige om lidt, når vi kommer dertil. Men det, der ligesom ligger under det her med retning og resultater, det handler blandt andet om, at vi skal have en fælles opfattelse af indholdet, altså opgavens indhold. Så det her med at få defineret helt konkret, hvad er det egentlig opgaven her, den går ud på, den er sådan relativt banal lige i det her tilfælde. Det handler om at sikre et godt opstartsforløb for den nye medarbejder. Den her, den kan så vise sig at blive lidt mere tricky. Altså det her med, at vi skal faktisk også have en fælles opfattelse af en række pejlemærker. Så sådan, hvad er det egentlig for nogle organisatoriske målsætninger? Hvad er det for nogle pejlemærker? Hvad er det for nogle kommissorier og alt muligt andet, som vi ved, der befinder sig i organisationen, som vi skal tage højde for som ressourceperson, når vi ligesom udfylder vores konkrete funktion. Så i det her tilfælde, jamen, så kunne det for eksempel handle om, at et pejlemærke, det kunne være nogle af de indsigter, der fremgår af personalehåndbogen, eller af den eksisterende personalepolitik, eller af forskellige kommissorier, der siger noget om, hvad er det her for en arbejdsplads, vi egentlig er, og vi gerne vil være. Dernæst, så er der selvfølgelig også noget, der handler om det endelige resultat, eller endemålet, slutresultatet. Hvad er det egentlig, der kendetegner den vellykkede løsning af den her opgave? I det her tilfælde, jamen, så kan det være, at det handler om, at vi kan blive meget konkrete i nogle jobs og sige, hvis det er nogle jobs, hvor der er en meget afgrænset beskrivelse af, hvad det er, personen skal lykkes med, jamen så kan vi måske meget, meget konkret næsten datosætte, at efter x antal uger eller x antal måneder, der skal personen være kørt godt ind i det her IT-system, eller personen skal vide, hvordan man løser de her afgrænsede opgaver. Det er jo selvfølgelig varierende, hvordan vi kan, i hvilken grad vi kan definere det her fuldstændigt. Men det der med, at vi i hvert fald har en dialog om, hvad er det, det her skal føre til i sidste ende, er noget af det, der er særligt vigtigt at få afstemt her. Kigger vi så videre ind i de næste to R, så er det det, der handler om rammer og ressourcer. Og her kan det altså også være et af de steder, hvor vi særligt ser, at kæden den kan hoppe af. Det kunne Kim og sikkert også give utallige eksempler på fra praksiserfaringer. Men for det første det her med prioriteringen. Vi ser tit og ofte, at nogle af dem, der går ind, gerne vil være ressourcepersoner, de gør det også, fordi de egentlig er et brændende hjerte, synes, der er noget helt vildt spændende i at udfylde lige præcis den her funktion, eller løse lige præcis den her afgrænsede opgave. Det kan jo også betyde, at man gerne vil dedikere sig ekstraordinært meget for at lykkes i den her funktion, fordi det er også for mange, der er et motiverende aspekt i det her med, jamen nu har jeg måske mange år i streg løst en afgrænset del af min kerneopgave tilbage til plejehjemmet eller daginstitutionen, jeg har passet børn eller jeg har plejet ældre. Det har jeg gjort, at jeg er sådan set glad nok for, men nu har jeg fået det her ekstraordinære. Det kan være særligt motiverende. Jeg vil gerne bevise over for mig selv, for mine ledere, for mine kollegaer, at det lykkes jeg faktisk ret godt med. Det kan også betyde, at man gerne vil afsætte meget tid, mange ressourcer til opgaven her. Og det er der, vi tit ser, at der kan være en ubalance. Sådan at lederen måske i udgangspunktet har, for eksempel på en institution, jamen en normering, der er fastsat efter, at du skal eksempelvis ud på plejehjemmet afsætte 4 timer om ugen til at lave vagtplaner. De resterende 33 timer, der indgår du sådan set i normeringen i forhold til at passe og pleje de ældre. Hvis der sidder en vagtplanlægger og tænker, at det er sådan set 8 eller 9 timer, jeg skulle bruge på det her i stedet for, så taler vi om, at man er uafstemt. Tilsvarende i forhold til et onboardingforløb. Hvis du selv forestiller dig, at du skal være rigtig tæt på den enkelte medarbejder det første lange stykke tid, jamen så risikerer vi også, at du ikke får løst nogle af de opgaver, du ellers står med. Så der skal være en balance i den her prioritering, for vi er afstemte. Så er der en anden en, der også knytter meget an til det her med det motiverende aspekt i at udfylde sådan en ressourcepersons funktion. Og det handler om autonomien. Vi ved jo også fra rigtig meget motivationsforskning, Daisy Ryan, Daniel Pink, Frank Martela og mange andre gode kræfter, der har lavet et stort arbejde her, at noget af det, der særligt er motiverende i vores arbejdsliv, det er, når vi har autonomi. Og det gælder selv sagt også her, at hvis vi får udleveret sådan en fuldstændig detaljeret drejebog for, at når der er et onboardingforløb, så skal du på dag 1 gøre sådan, dag 2 gøre sådan, dag 3 gøre sådan, helt ned i detaljen. Jamen, så er der pludselig ikke særlig meget frihed, meget råderum eller metodefrihed i forhold til, hvordan vi egentlig kan løse den her opgave. Og så kan vi jo se, at der er nogle medarbejdere, der føler, jamen så bliver autonomien indskrænket så meget, at det faktisk går ud over den der indre glæde ved at varetage den her funktion, og lysten til egentlig bare at sige, kære leder, så kan du løbe med den selv, eller der må være en anden, der tager sig af det her end mig, den kan pludselig opstå, fordi vi faktisk ikke føler, at vi har frihed til selv at vælge, hvordan løser jeg den her opgave bedst muligt. Så det er i virkeligheden et spørgsmål om, at selvfølgelig skal der være nogle rammer for, hvordan opgaven den løses. Men der er også behov for, at den enkelte kan præge løsningen og opgaven i større eller mindre omfang, i hvert fald for langt de fleste medarbejdere, for at de finder det her motiverende. Til sidst så er der den her med mandatet, og det handler i virkeligheden om, at når man agerer i rollen som ressourceperson, jamen så er der rigtig, rigtig mange
forskellige eller i mange forskellige henseender, hvor det vil være afgørende og helt, helt nødvendigt, at for at du kan lykkes i din funktion, jamen så må du ind og påvirke dine kollegers gøren og laden, så at sige. Du skal ind og påvirke deres tilgang til den måde, de løser deres opgaver på, hvornår de møder på arbejde, hvornår de er booket til møder osv. osv., osv. Det er noget af det, der kendetegner funktionen her. Så tilbage til eksemplet for den onboarding ansvarlige. Jamen hvis ikke der er givet et klart mandat fra den formelle leder, og det er kommunikeret ud til resten af medarbejdergruppen om, at I skal forvente, når der starter en ny medarbejder, jamen så tigger der en mødeindkaldelse ind i Outlook, hvor I faktisk bliver booket til en times møde med den her nye medarbejder, hvor det handler om at sætte den nye medarbejder ind i, hvad er det for nogle opgaver, I løser, hvad er der samarbejdssnitflader, eller det kan også handle om, at man faktisk i tværgående perspektiv booker møder med ledere og medarbejdere i tværgående afdelinger, man samarbejder meget med. Det skal de selvfølgelig være indforstået med, at der faktisk er en, der går ind og sådan lidt tager styring på noget af deres tid, fordi det er en del af det at lykkes som onboarding ansvarlig. Det er vigtigt, at den formelle leder og ressourcepersonen i det her tilfælde er afstemt om den del, men i lige så høj grad er det vigtigt, at det ikke kun er en kommunikation, der forbliver mellem formelle leder og ressourceperson, men at det også bliver bredt ud, videre ud end det, at vi får tydeliggjort, hvad er det for en legitimitet og et beslutningsmandat, der følger med, når man har ressourcepersonsrollen. Det skal tydeliggøres over for resten af afdelingen, institutionen eller organisationen. Så det kan man for eksempel lykkes med, og så er vi tilbage til det spørgsmål, der blev stillet før, via titler. Det der med at sige, jamen ham her, han er onboardingansvarlig, i stedet for, at det er ham derovre, der sørger for noget med de nye medarbejdere. Eller det er hende her, der er vagtplanlægger. Det er hende her, der er teamkoordinator. Det er ham her, der er faglig vejleder. Det ved vi, at der er noget diskursivt over, hvordan vi rent faktisk taler om en funktion. Det at sætte en titel på, det gør også, at der opstår en større legitimitet. Samtidig kan vi også arbejde med funktionsbeskrivelser, hvor vi tydeliggør helt ned i detaljen, hvad er det egentlig, den her funktion er sat i verden for? Hvad er det for et mandat, der følger med? Hvad er det for nogle afgrænsede opgaver, vedkommende skal lykkes med osv.? Og til sidst kan vi også arbejde med det, vi kalder proceskontrakter eller psykologiske kontrakter, som i virkeligheden handler om, at vi skal have etableret den her gensidige forståelse af, hvad er det egentlig for en kontrakt, psykologisk kontrakt, der bliver lavet mellem ressourcepersonen og så de personer, som vedkommende går ind og udøver indflydelse på. Så der er en masse faldgrupper i det her, men også en masse værktøjer til at lykkes i den her funktion i forhold til det med mandatet. Til sidst så er der det sidste er det, der handler om rollefordelingen, som Kim også var inde på. Det her med distribueret ledelse, jamen det er ikke udtryk for, at vi afhænder eller overleverer en opgave til en medarbejder, og så siger, så kan du selv løbe med den bold. Det er ikke en ren og skær delegering. Når vi taler om distribueret ledelse, så er det ikke en overdragelse af en opgave, men en inddragelse af en medarbejder ind i en opgave. Så det indebærer, at det er noget, vi rent faktisk gør sammen i større eller mindre omfang. Derfor så er det også nødvendigt for at tale sammen om samarbejdet dels, altså hvilke dele af den her opgave er det egentlig du som medarbejder, som onboardingansvarlig skal løse eksempelvis, og hvilke dele af den her opgave er det, der ligger på mit bord som formel leder. Og tilsvarende, vi fortæller om ledelsesstøtten, jamen når den her ressourceperson er til, for det vil opstå, er til vil opleve, at der er noget, der driller i at lykkes i funktionen her. Hvordan er det så, at den formelle leder kan understøtte ressourcepersonen, og hvordan er det i nogle af de situationer, hvor vi godt ved, her kan der særligt være noget på spil, måske særligt i relationen til de øvrige medarbejdere, hvordan skal lederen så også træde ind på en måde, hvor man ikke overruler ressourcepersonen, men understøtter ressourcepersonen. Det var det, jeg vil sige for nu, og så vil vi rigtig gerne lige have jer på banen nu her i en lille afstemning, hvor I prøver at forholde jer til noget af det, vi har talt om her. Så vi kunne godt tænke os lige prøve at tænke over det her spørgsmål, der hedder, hvad er sværest at få til at virke i jeres organisation i relation til det her med uformel ledelse og brug af ressourcepersoner? Så lige om lidt popper der sådan en lille boks op, for at I kan krydse af, så det kan I faktisk allerede gøre nu. Altså er det A, at ressourcepersoner de formår at udfylde rollen med tilpas autoritet? Er det B, at sikre ressourcepersoner de har det fornødne mandat eller den fornødne legitimitet til at påvirke deres sidestillede kolleger? Eller er det C, at forventningsafstemme, hvordan ressourcepersoner de skal udfylde deres funktion? Eller er det D, at sikre, at ressourcepersoner de trives i en både og-rolle som medarbejder og som uformel leder? Det må I meget gerne prøve at krydse af på nu her, og så vil vi lige om et kort øjeblik prøve at vise jer, hvordan jeres fordeling den ser ud. Så vi kan se, hvad er det i virkeligheden, der driller mest, når man skal have det her til at lykkes. Grunden til, at vi stiller det her spørgsmål, det er selvfølgelig også for jer til at tænke lidt nærmere over, hvad det er for nogle barriere og dilemmaer, der kan ligge omkring det her med at bruge de her særlige funktioner. Både jer, der sidder i funktionerne, men også jer, der er leder for det. Så om ikke andet, så tag også de her spørgsmål som et inspiration til noget, I skal drøfte. Hvad er det, vi selv står i konkret, og hvordan takler vi egentlig det bedst muligt, så vi kan komme videre og få mest muligt ud af de her forskellige funktioner, vi har i vores organisation.
Og Christian, vi har faktisk kun lige halvandet minut tid tilbage, så lad os lige se, om vi kan se resultatet, og ellers så skal vi til at runde af nu og sige tak for i dag. Den kommer her, kan jeg se, og der er faktisk rigtig mange, der har nået stemme allerede, en 45 stykker alt i alt, og vi kan se, at den, der bonger ud, 45%, det siger, at det er faktisk den her forventningsafstemning, tilbage til det her med 5R-modellen, vi lige var omkring før, det er faktisk den, der kan drille allermest. Dernæst så er der også svarmulighed nummer 2 og nummer 3, der er også pænt mange, der har svaret på, og det er faktisk, og det viser sig så, at det er den første, den her med at udfylde rollen med tilpas autoritet, der egentlig er færrest, der betragter som en udfordring. Så tusind tak for det. Og så i forlængelse af din kommentar, Kim, så vil jeg skynde mig at runde af nu, så folk kan komme videre med dagens gøremål. Så de vigtigste pointer, vi gerne vil, at I tager med for i dag, det er for det første, at de her ressourcepersoner, jamen de er kendetegnet ved, de løser nogle særlige organisatoriske opgaver, de varetager særlige organisatoriske funktioner, og hvis de rent faktisk skal lykkes med det, der hvor de fungerer ledende, der hvor de udøver indflydelse på sidstillede kollegers gøren og laden, så kræver det her ekstraordinært klare mandat, fordi legitimiteten den er altså ikke givet i rollen på samme måde, som den er i en formel lederrolle. Dernæst så Kim omkring flere af de her dilemmaer, der kan opstå i både overrollen, som vi kalder det, eller i hybridrollen. Vi ved, der er den her dobbelt loyalitet, man skal have blik for, hvor man dels gerne vil være lojal opad mod de strategiske beslutninger, den økonomiske kalkyler og andre forskellige forhold, men også nedad mod kollegernes arbejdsbelastning, mod den faglige kvalitet. Det kan indebære den her dobbelt loyalitet, der kan være svær at stå i, og det er også nødvendigt, at vi kender til den her dobbelt position mellem at være styrende og støttende, for at vi kan opnå den tilpasse autoritet i vores funktion som ressourceperson. Til sidst så vi, at den her formelle ledelse, de kan altså også komme på banen, de kan faktisk gøre rigtig meget for, at den distribuerede ledelse bliver en velfungerende ledelsespraksis i en organisation, og at ressourcepersonerne har de bedste forudsætninger for at lykkes. Det kan de gøre ved at invitere til en afstemning, en forventningsafstemning af, hvordan den her funktion varetages bedst muligt, for eksempel ved at have blik for 5R-modellen, og ved at sørge for at understøtte via for eksempel adgang til formel uddannelse, ved at skabe øvebaner i egen organisation, og ved at tilbyde det her rum for løbende sparring. Og i forlængelse af det, jamen nu har vi lige gjort lidt reklame for formel uddannelse som et greb til at understøtte ressourcepersoner i at lykkes. Der har vi, som Kim også nævnte, vores eget kursus, der starter i oktober i Aarhus og i januar i København. Det hedder Sådan lykkes du med formel ledelse. Det er et 3-dages kursus. Skulle der være nogen af jer, der sidder og tænker, det er simpelthen lige nøjagtigt det, jeg kunne bruge for at lykkes endnu bedre i min funktion, eller der er medarbejdere i min afdeling, der kunne have glæde af det, så sig meget gerne til. Så er der nemlig mulighed for, at man kan få en rabat, når man har været deltager på webinaret her. Der kan man få 20% rabat i forhold til den pris, der ligger lige nu på 13.500 kroner, hvis man tilmelder sig inden den 1. august. Det kommer vi også til at skrive ud til jer efterfølgende. Hvis I gerne vil vide mere om distribueret ledelse, så kan I dels besøge vores vidensunivers, der ligger en lang række artikler inde på Leads hjemmeside. Det kommer vi også til at linke til i en mail til jer, og så kan I selvfølgelig bestille den her bog, som jeg har skrevet, eller nogle af de andre bøger, som Kim også har bidraget til, eller skrevet selv, der handler om samme emne. Ellers kan I connecte med os på LinkedIn. Vi forsøger begge to at holde os rimelig assure i forhold til de nyeste tendenser inden for det her felt, og skriver løbende artikler, laver videoer, podcast og den slags, som I kan se, hvis I connecter med os derinde. Og ellers er I selvfølgelig også meget velkommen til at sende os en mail på de to mailadresser hernede. Hvis I sidder og tænker, der var et spørgsmål, jeg ikke fik svar på, det kunne faktisk godt tænke mig at vende med Christian eller Kim. Eller hvis du sidder og tænker, der er nogle udfordringer, jeg går og bakser med i min organisation, hvor det kunne være fint lige at få deres take på, hvordan vi kommer videre herfra. Eller hvis der skulle være en efterspørgsel efter et oplæg om noget af det her, eller hvad det nu kunne være, så tag meget gerne kontakt til os der. Ellers tror jeg sådan set bare, at jeg vil sige tak for nu, og på vegne af Kim og jeg, sige, at det har været en fornøjelse at have jer med, og tak for jeres gode spørgsmål, og så vil vi bare ønske jer en rigtig dejlig dag, og en videre held og lykke med arbejdet med ressourcepersoner og distribueret ledelse.